Hej, jeg kommer fra Folkekirkens Nødhjælp, og jeg er her for at samle ind til de fattige. Ja, men jeg har ikke lige nogen kontanter, så... Er det rigtigt? Jeg har mistet min pung i byen i går. Nå, så det gjorde du. Så må du jo sælge et eller andet. Du må have et eller andet. Har du ikke en sparkeris? Du går ned med din pant i Fakta. Hey, kom op med en flaskebong, ikke? Ørering. Der er godt kommet ørering i. Halskæder. Hvis folk ikke har nogen kontanter, er der mange andre måder, de kan give et bidrag på. Via sms, mobile pay, swip eller girokort.